Kære forældre, velkommen til Profilskolens første digitale nyhedsbrev. Det her nyhedsbrev kommer til at handle om skolens nye kost- og sundhedspolitik. Det var en politik, der blev vedtaget i skolebestyrelsen umiddelbart inden sommerferien. Så kan man spørge sig selv, hvad skal vi nu med en kost- og sundhedspolitik? Og det skal vi med baggrund i din profil, som skolen arbejder under, nemlig idræt, kost, sundhed og faglighed. Og her tager vi altså specielt fat i den del af det, der handler om kost. Og det gør vi, fordi alle undersøgelser viser, at jo bedre og mere varieret en kost man som menneske, som barn, som ung får, jo bedre kan man lære, og jo mere kan man lære. Så det er sådan set i alles interesse, at det børnene får at spise, det er det bedst mulige. Det er sådan set det samme, som hvis man har en bil, der kører på benzin, så er det jo ikke fuldstændig ligegyldigt, hvilken benzin man kommer i sin bil. Hvis den skal køre optimalt, jamen, så skal den have den rigtige benzintype. Og det samme gælder for jeres børn og for skolens elever, at jo mere varieret og sund en kost vores børn får, jo bedre lærer de. Så har vi sat nogle regler op i den nye sundhedspolitik, og dem tror jeg vil starte med, fordi det handler meget om hvad man ikke må. Og der er skitseret i kostpolitikken, at i den tid børnene og eleverne er i skole, så må de ikke have slik med, de må ikke spise slik, chokolade, chips og andet, som er ligesom slik. De må heller ikke have sodavand og energidrikke, eller drikke alkoholiske drikke med i skole. Og der må heller ikke ryges i skoletiden. Det var sådan set alt det, man ikke må. Så har de det med i skole, så betyder det altså, at så tager vi voksne det og lærerne på skolen det slikket fra dem, og det bliver smidt ud. De får det altså ikke igen. Og hvis det samme barn gentagne gange tager slik og sodavand og så videre med i skole, jamen så bliver hjemmet selvfølgelig kontaktet, og vi går ind i en dialog sammen med jer. Fordi det er måske slet ikke engang sikkert, at I ved, at jeres børn har den slags ting med i skole. Så fik vi slikket og sodavanden og cigaretterne og så videre ud af skoletiden. Så er det så, man må sige, hvad er det så for noget brændstof, vores børn skal have? Det kunne være madpakken. Den er jo i hvert fald en væsentlig del af det. Og hvad skal der så være i sådan en madpakke? En rigtig god og sund madpakke, den indeholder masser af groft brød, masser af grønt og masser af frugt. Så børnene jævnligt kan spise sig nogle småmåltider, hvis det er det, de har lyst til. Og hvad skal de så have at drikke til den her madpakke? Ja, det rigtig gode til en madpakke, det er noget mælk, som man kan købe i skolens kantine, eller det er noget vand, som man kan få i en dunk fra sin drikkeautomat eller fra hanerne. Så har børnene sådan set grundessensen af en rigtig god og sund kost med i skole. Og det betyder rigtig meget for deres trivsel. Det var madpakken. Og hvis vi som skole synes, at her er altså for usund en madpakke for mange gange i træk, så vil vi selvfølgelig prøve at gå i dialog med jer forældre om, hvordan man kan sammensætte madpakken, så den bliver mere optimal for børnene. Så er der jo også fødselsdage. Vi har heldigvis alle sammen fødselsdag en gang om året, og der er jo meget stor tradition for at fejre de her fødselsdage i klassen henne på skolen og i SFO'en. Men det samme gælder reglerne her. Vi skal ikke have slik, vi skal ikke have sodavand og den slags alt for usunde ting ind der. Hvordan kan man så fejre en fødselsdag? For fejres det skal den selvfølgelig. Ja, man kan for eksempel have popcorn med, man kan tage noget frugt med, man kan bage nogle pølsehorn eller nogle pølsebrød, og så kan man også tage nogle grove boller og pynte dem med forskellige slags frugt osv. Hvis man har brug for noget hjælp til, hvad man så kan give sit barn med til fødselsdag på skolen, så kan man kontakte lærerne, og skolen vil rigtig gerne i gang med at udarbejde sådan et idékatalog til, hvad kunne være sjovt og hvad kunne være spændende og sundt at have med, når man har fødselsdag i skolen. Så sidder du inde som forælder med en rigtig god idé til det, så mail den til skolens postkasse, så vi kan få så mange gode forslag som muligt ind i vores katalog om god og sund kost. Når sådan en ny politik den skal indføres, så er det jo rigtig vigtigt, at alle bakker op om den og er med til at vise vejen.
Og det vi skal her, det er en proces, vi skal i gang med. Vi skal alle sammen være med til at få vores børn og elever til at få nogle gode og nogle sunde kostvaner. Og det gør vi kun i samarbejde og i dialog med jer forældre. Vi som skole glæder os til arbejdet og til dialog.